Hej, mit navn er Daniel, og det her er mit drømme-FCK-hold igennem tiden. Og det er baseret på spillere, jeg selv har set spille. Jeg har fulgt FCK igennem 15 år, Johan Wieland. Og det er ham, der, da jeg så FCK, jeg synes var på de højeste niveau. Og han havde nogle helt fantastiske redninger, som jeg altid vil huske. Og jeg synes bare, han var meget stabil, når han spillede på kampen mod FC Barcelona og nogle andre europæiske kampe. Det var der, jeg blev helt forbløffet over ham og hans niveau. Prospect, det er igen en, der spillede, da jeg begyndte at følge FCK meget. Og jeg synes, han var driftsikker. Han var en motor, der bare kørte op og ned af den højre side og lavede nogle helt fantastiske indlæg. Jeg synes bare, det var ærgerligt, at vi mistede ham. Der blev faktisk ret trist. Jeg synes også, niveauet faldt en lille smule. Jeg synes bare, at han var virkelig vigtig for vores hold. Og jeg nød at se ham spille. Og det er jo ikke, fordi jeg selv spiller fodbold, men når jeg så var ude at spille, så drømte jeg nogle gange om at være prospect og bare køre op og ned af den højre side og bare være utrættelig. Det er Hangeland. Ikke en, jeg selv har set spille super meget, men det er en, jeg har hørt rygter om, hvor god han var og blev fortalt, hvad han kunne, især i hovedspillet, hvor han også fortsatte med det i Premier League. Der også er nok en fysisk hårdere liga end vores, men der var han også dominerende i det hovedspil. Og så har jeg kun hørt godt om, hvor frygtløs han var, og var tonset ind i alle taklinger, når der var brug for det. Det er min mor, der har fortalt mig om det, og det er også igennem hende, jeg har blevet opvokset med FCK. Sanka. En spiller, jeg har synes har været rigtig god i FCK. Både når i hans første periode, og også i hans anden periode. En, der kommer ind fra scratch, og bare sætter sig på holdet. Tager ud i Europa, hvor det går knap så godt, så kommer han tilbage igen og viser, hvor god han faktisk er og dominerer ligaen. Så synes jeg bare, han er en virkelig god leder, og han er god til at opildne fans og medspillere, når der er brug for det. Det kan nogle gange være vigtigt. Venstre bak er Oscar Wendt. Også en spiller fra, hvad jeg synes er vores storhedstid. Det er også en spiller, jeg har set mig selv meget i, både fordi jeg havde lidt blondere hår dengang, men også venstre benet og også en, der bare kunne køre op og ned af den venstre side. Delaney og Kvist. Begge to nogen, der har spillet rigtig mange kampe i FCK. Den ene, jeg sjov nok mere end den anden. Men også nogen, jeg synes har været rigtig driftsikker på vores FCK-hold. Kvist nok den lidt mere defensive minded af de to. Men jeg synes, han var rigtig god til at læse og lukke for de rum, hvilket jeg først virkelig indså, da jeg blev lidt ældre og forstod lidt mere om fodbold, at alle behøver ikke at kom med frem. Det er også vigtigt, at der er nogen, der lukker bag til og ser ud i fremtiden. Hvad sker der, hvis vi nu mister bolden? Så er Kvist klar. Så har vi Thomas Delaney. En spiller, jeg synes, da han blev solgt, nok havde været noget af det vildeste, jeg har set i Superligaen. Hans niveau. Hvordan han dominerede alle hovedstødsdueller. Det var lige meget, om han stod over for en, der var 2 meter høj. Han skulle nok vinde den alligevel og klappe den ind. Og så synes jeg bare, han var så god. Både defensivt og offensivt. Og det var you name it. Højre kanten, Robert Skov. Det er ikke en spiller, der har spillet super lang tid i FCK, men han er en spiller, der er meget ydmyg og ikke er virkelig, virkelig flink, har jeg kunne læse og forstå for mig frem til. Og når, jeg har aldrig set nogen klap bolde ind ude for feltet som Robert Skov. Et frispark var bedre end et straffespark for os i den tid, da han spillede. Og så var jeg virkelig glad for, at han fik lovet den scoringsrekord. Så har vi Rasmus Falk lidt længere fremme. Han er normalt spiller. Det er en spiller, jeg er tryllebundet af, når han spiller. Jeg har aldrig, udover måske Messi og nogle andre internationale spillere, set en med så vilde vendinger, som han kan. Og det er ikke kun i Superliga, han gør det. Han gør det også mod Manchester United, hvis det skulle være. Det er en spiller, jeg synes er meget vigtig, når vi står og bliver presset af modstanderen. Så er han vildt god til at komme ud af presset. Det er noget Pirlo Busquets-agtigt stil, han kører. Og så har han også nogle rigtig gode sans for afleveringer på de rigtige tidspunkter. Så har vi Grønkjær, min all-time favorite. Ja, det må være noget af det største niveau, jeg har set i Superligaen. Han kunne gøre, hvad han ville.
og det var et spiller, da han stoppede, der blev rigtig trist. Det var nok det værste, der kunne ske i hele verden. Yes. Ja, jeg har en Grønkær trøje med. En trøje, der går meget i diskussion om, det er min mors eller min. Det er min mor, der købte den til at starte med, fordi det var hendes yndlingsspiller, og det er hendes nok eneste FCK-trøje, hvor jeg har prøvet at tage den lidt til mig nogle gange, og nogle gange gik med den, og så fik man lige skæld ud for at have taget mors trøje. Det måtte man ikke. Det var en heldig trøje. Og så på toppen har vi Ndoye. Det er en spiller, der har betydet super meget for mig. Det er en spiller, jeg synes faktisk har været ret undervurderet, også internationalt. Alt det, han kunne. Det var ikke kun det fysiske, han var god til. Han kunne også trække frispark, når der var brug for det, og holde bolden til sig. Han gik oftest ned i forsvaret og hjalp, når der var brug for det, og bare hættede bolde væk og stod ret skarpt defensivt af en spiller, der hørte til op i den anden ende af banen. Og det er også en spiller, folk havde dømt lidt ude, da han kom tilbage, og det beviste han bare, at det var han altså ikke. Han var helt klar, og det er en spiller, jeg har meget kær. Jeg var inde og se hans sidste kamp og hans farvel til os alle, og der fældte jeg sgu nok en tår. Det var en helt igennem min første par år som FCK-fan. Og så er det jo et hold, der mest bestående af spillere fra 10-11 sæsonen. Det er også der, jeg synes, vi var på vores største niveau og bedste, og kunne spille op med de bedste i verden. Det var også der, man fik respekt som FCK-fan. Ude i skolegården, selvom folk var Brøndby-fans, så blev de betragtet et 1-1 resultat mod Barcelona som en sejr. Så der kunne man virkelig gå rundt og bryste sig af at være FCK-fan. Der stod de og bukkede lidt, når man kom gående. Ja, og det er altså mit all-time drømme FCK-hold.